Tilknytningstyper i parforholdet. Parforhold på kryds og tværs af de 3 forskellige utrygge tilknytningstyper kan give en slags hiv og skub væk effekt, fordi de har brug for forskellige forløsninger i forhold til deres indre sorg. Den ene har brug for kontakt for at føle sig tryg, mens den anden har brug for afstand og alenetid for at føle sig tryg, og derfor trækker sig. Uden at vide det, kan de komme til at krydse hinandens grænser og såre hinanden i konflikter, hvor ingen af dem får deres følelsesmæssige behov dækket eller føler sig forstået. Det er ikke en dødsdom for et parforhold, at begge personer er en utryg tilknytningstype. Det er bare noget, man skal arbejde bevidst på at forbedre, så man sammen kan udvikle sig mod et sundere mønster. Det første skridt er dog at blive klar over det, når det sker, og via kærlighedsforløsning kan forholdet føre til intimitet og blive virkelig smukt og nært. Det giver en meget større forståelse, både for sig selv og for andre, at kende alle 3 utrygge tilknytningstypers reaktionsmønster.